Hej Morten. Hvad så? Velkommen til. Tak fordi I måtte komme. Det er fandme... Hvad skal vi? Du skal smage nogle af dem her. Det er Carolina Reaper, verdens stærkeste chili. Sådan en lille sjov fætter. Så en lille fyr, en lille sjov fyr. Er du klar? Er du klar? Ja. Kom, skål. Skål. Vi har også lige noget andet jo. Og så er den væk. Det er til desserten. Det er desserten. Vi skal også lige have det surstrøm til at skylle ned med. Den er lidt stærk i halsen. Den bider lidt. Hvad så? Har du fået det hele her? Ja. Det brænder lidt. En lille smule. Ja. Hvad så? Hvordan går det? Han er god nede bag i mig. I halsen altså. Har du fået varmen? Ja. Nu begynder den at komme op i ørerne. Det berømte øre. Hold da kæft. Jeg synes, du begynder at græde lidt. Ja, det er også hårdt. Og var faktisk meget frugtig. Hvordan føles det? Jeg har lyst til at slikke helt andet. Slik, hvad siger du? Bare noget koldt. Der var et æren derovre. Hvad? Kan du mærke? Ja, jeg kan mærke i ørerne. Han er god i ørerne. Sådan her. Det går helt i fingrene på mig. Er det rigtigt? På dig? Ikke rigtigt. Kun i ørerne. Han er der kun i ørerne. Det går i fingrene på mig. Hvad så? Nu har der lidt røde øjne. Hvad har du spist? Begynder at summe lidt sådan i overlæben. Det er stak. Begynder at ryste lidt. Den varmer lidt. Ja. Tak for udfordringen. Den er ikke startet endnu. Næsen løber lidt i vand, ikke? Jeg bliver renset ud. Giver varmen. Summer lidt i overlæben. Han heroppe. Jeg kan ikke. Kan du ikke mærke noget? Er det rigtigt? Du har ikke smagt surstrømning? Aldrig nogensinde. Jeg ved ikke engang, hvordan det lugter. Jeg har kun hørt dårligt om det. Det er også dårligt. Ja, skal vi prøve at åbne den med det samme, eller? Skal vi åbne den nu? Jeg tænker, kunne I godt. Brænder lidt i ganen og sådan lidt ned i halsen og summer Jeg lidt. kan slet ikke mærke min tunge. Du får lov til at åbne den der. Jeg skal se. Nej, du kan godt sætte. Du åbner den der. Det har jeg ikke sagt ja til. Kom så. Nej, du kan godt sætte dig ned. Kom nu. Den kommer ikke i nærheden af dig jo. Den giver ikke mundvand. Altså fisk i sagen er meget lækker ud. Altså det ser bedre ud end det lugter. Det lugter meget, meget grimt. Altså det er jo bare, det er en sild, ikke? Det er en sildart. Surstrømning. Som har ligget i en lage i 3-4 måneder i en eller anden trætønde. Det får det varmt. Så det ligger og rådner, men det ser ikke ud som om fisken er råden, vel? Det lugter bare rådent. Så er sådan en god dessertkaffe med her, så på nogle fint. Hvad så? Skål. Skål. Kom nu lidt. Det er noget af det klammeste. Ja. Lugten kan man sådan komme over efter. Det var direkte varmt. Det er virkelig ulækkert. Vi skal ikke have mere. Sikker? Ja, tak. Hvad laver du, mand? Det er mega ulækkert. Altså, du fik ikke... Tak for mad til Skipper, og jeg glæder mig til den næste, han er udfordret.